for mig, tennis er en rigtig dejlig ny idræt, som hele familien kan nyde. For de små er det jo en god øvelse at starte med at udvikle deres motorik. De kan hoppe og løbe og kaste. Så er det mange forskellige redskaber, forskellige slags bolde, noget de skal kravle op på. Så er der balloner til de helt små. Så det er godt for den generelle motorik. De første tennis-tekniske elementer bliver også indlært. Tennis er jo generelt en sport, som er let at organisere. Man kan i weekenden bare booke en bane. Så kan man tage ned til tennisklubben, som er et hyggeligt sted, og være sammen med sin familie. Spille forældre mod forældre, eller børn mod børn, og børnene kan spille med deres forældre. Sådan kan man jo tilbringe flere timer og hygge sig i tennisklubben.